vil nu vise dig, hvordan du binder en strækvikle. Jeg har taget Shiportmon BB's basisstrækvikle med, men ligegyldigt hvilket mærke du vælger, så er det den samme bindeteknik, du skal bruge. Det du starter med, det er, at du finder midten på den her vikle, og der er ofte et mærke, som indikerer, hvor midten er. Så tager du fat i de øverste kanter, tager den rundt om dig, som det var en tubetop. Det må gerne være lidt stramt, fordi den giver sig, når det er, du vikler, og du får barnet op. Du holder fat i de øverste kanter her med din højre hånd. Tag din venstre arm ud, for at gå op under stoffet for at tage imod den øverste kant herover. Så krydser du halerne, holder fat i de øverste kanter, stikker albuerne ind i stoffet og trækker op og ryster det på plads, ligesom laver en sommerfugl. Og så lader du gardinerne, eller jeg plejer at kalde dem gardinerne her, falde ned over skuldrene. Så skal du have foldet de her gardiner ind, så du tager ud fra og ind og folder dem ind her på skulderen og i den modsatte side. Sådan. Så skal du have samlet det her mavestykke, så du tager fat i det. Hendes tøj, det kan altså godt rusche lidt, når man vikler. Sådan. Så skal du have de her to gardiner igennem mavestykket, så du samler dem sammen her i din højre hånd, tager din venstre hånd op igennem båndet, og så trækker du dem ned. Sådan. Så er det ret vigtigt, at du får strammet den godt, fordi som jeg sagde før, så vil den give sig rigtig meget, når de bare kommer op. Og det her er et tidspunkt, hvor det er rigtig vigtigt at få den strammet godt. Det er ikke så nemt at få det gjort, når først barnet er op i den. Så det er vigtigt, at man gør det på de rigtige tidspunkter. Du tager fat i den inderste kant her, og finder den samme kant nede under mavebæltet, og så trækker du ned. Og så hiver du lige så stille her henad her, så du ligesom får strammet de her gardinfolder. Så tager du også lige den yderste kant op til øret og trækker ned. Sådan. Samme gør du over den modsatte side. Finder den inderste kant op til øret og finder den ned under mavebæltet og trækker. På den yderste kant lige op til øret en gang og trækker ned. Sådan. Så skal du have krydset de her to gardiner. Og det gør du ofte omkring din navle. For nogen vil det være lidt over og lidt under. Vi er jo forskelligt bygget. Men omkring navlen krydser du dem. Hvis ikke at du har stof nok til at tage stoffet med frem igen, så binder du en knude om på ryggen her. Og ellers så lader du den krydse, og tager det stoffet med frem og binder en knude her foran. Sådan. Hvis du lige stikker armen ind her, så kan du se, at det er her, dit barns numse kommer til at hvile. Yes. Det smarte ved det her, det er, at hvis du fx skal ud og handle, eller et eller andet, og dit barn sidder i autostolen, så kan du sådan set have bundet den hjemmefra, så du behøver ikke at stå på en eller anden parkeringsplads og vikle. Så er du sådan set bare klar til at putte dit barn op. Og det vil jeg vise dig, hvordan du gør nu. Du tager dit barn op på skulderen. Sådan her. Støtter med den ene hånd. Og så stikker du armen igennem barnet her og tager imod benet. Tag barnet over på den modsatte skulder. Hånden ind igennem det andet bånd her. Og tag imod benet. Så kommer dit barn ned og sidder i det her kryds. Og barnet skal jo helst sidde i frøstilling, så knæene kommer højere op end numsen. Og der er jo det her M. Så skal du finde det bånd af de her to. Nu går jeg lidt tættere på her. Så du kan se, det bånd, der kommer inderst. Det er det der. Tager du det skråt ind under dit barns krop her. Lad din tommelfinger møde sig inde. Og så trækker du stoffet ud, så det går fra den ene knæhæs til den anden. Så skal du lige løfte armen op her og få det med hele vejen over. Helt over til den anden side og helt over til knæhæsen. Så tager du det modsatte bånd her, så det går skråt hen over her. Lad tommelfingrene mødes og gør det samme. Trækker ud fra den ene knæhæs til den anden. Så skal du have fat i mavebæltet, der ligger hernede under. Vipper lige foden ned der. Kører rundt. Det er faktisk nemmest, hvis man holder ved det som sådan et tov. Så er det nemmere at finde ud af, hvad der er mavebælte. Og hvad der er. Fordi der er også det her nede, så det kan du også få fat i. Så hvis du har fat i det som et tov, så er det nemt. Og så hiver du det faktisk bare lige op til din barns nakke, sådan der. Det resterende stof, det kan du lige sådan putte ind under numsen her. Sådan.
et lille nyfødt eller en meget lille baby kan jo ikke holde hovedet selv, så hvis det er blevet lidt løst heroppe, eller du ikke føler, at du har fået det ordentligt ind, så kan du med fordel tage en stofble eller en klud, eller hvad du har, og så lige rulle ind heroppe i kanten. Sådan. Man skal bare sørge for, at stoffet går langt nok ned, så det går under numsen, ellers så dur det ikke. Men ellers så kan man lige rulle den ind her, så har man sådan en ekstra god nakkestøtte til sit barn. Så skal du også tænke på din egen økonomi, så du skal have trukket stoffet godt ud over hele din ryg. Tag fat heroppe i kanten og hiver ud. Og tag fat i de andre kanter her, for det er trukket hele vejen ud. Det fylder hele ryggen. Du bærer den hele ryggen og hele kroppen. Hvis du gerne vil have mere bevægelsesfrihed ved armene, så kan du lige vippe stoffet op her i siden, så du får lidt mere t-shirt arm. Og herover det samme. Sådan. Det sidste, jeg lige plejer at gøre, det er at lige at binde den her knude op, og lige få det strammet helt til, ind under fødderne her på babyen. Sådan. Og så binder jeg lige sådan en knude godt ind under numsen, så bliver der ligesom sådan en ekstra støttepunkt under dit barns nums. Hvis det er dårligt vejr, eller du er ude i blæst eller et eller andet, så kan du lige bippe sidestykket op her og skåne dit barns hoved. Og det kan du også i den modsatte side. Men normalt vil jeg bare sige, at man skal gå med sit barn sådan her. Det er vigtigt, der er fri luftveje. Du skal kunne kysse dit barn i patten. Sådan. Så sidder dit barn korrekt i højde. Og knæene skal være højere end numsen. Så har du den korrekte bærestilling. Nu vil jeg vise dig, hvordan du får dit barn ud af viklen. Du tager bare mavestykket ned her. Du får lige fødderne ud. Sådan. Så åbner du bare helt lidt op her i krydset her. Stikker armene ind, eller tommerne ind under armhulerne, og så trækker du bare lige op. Ups. Sådan. Så er du sådan set klar. Jeg håber, at det har givet dig lidt mod på at begynde at vikle. Det er i hvert fald noget af det bedste, du kan gøre for dig selv og dit lille barn. Held og lykke med det, ellers er du altid velkommen til at ringe til Koala, til mig, Astrid. Hej hej.